Mandag den 11.01.2010. Kære dagbog. Og i morgen er det første dag på VUC Amager. Jeg er vildt spændt, men samtidig også lidt nervøs. Faktisk meget nervøs. Kan man finde lokalet? Hvem skal jeg gå i klasse med? Og kan jeg overhovedet følge med i timerne? Fredag den 22.01.2010. Kære dagbog, der var slet ingen grund til bekymring. Det er en super fed klasse, jeg går i. Jeg har blandt andet mødt Christina. Ej, den er så rød nu. Skal den det? Ja, det er nu, du er på, Christina. Du skal snakke nu. Hej, jeg hedder Christina, jeg er 40 år. Jeg har tidligere arbejdet 13 år i SAS, hvor jeg gjorde rent i flyverne. Men det var ikke så godt for min arm, så nu er jeg begyndt på noget nyt i mit liv. Og startet her på VUC, som jeg rigtig godt kan lide. Og Emil. Jeg hedder Emil, jeg er 22 år, jeg bor i Rungsted med min far og min lillebror. Jeg har mit eget reklamebureau med en masse forbindelser i New York. Og jeg kan godt tænke mig at blive pædagog, så det er derfor jeg går herude på VUC. Jeg synes det er rigtig godt. Selvom vi er så forskellige, er jeg sikker på, at vi får et rigtig godt sammenhold i lige den her klasse. Lørdag den 27.02.2010. I går var klassen samlet hos Søren til Mexi Night. Fed fest, der var gang i den. Puha, jeg har mega mange tømmermænd i dag. Jeg var alt for fuld i går. Men jeg kan da stadig huske, at jeg så Hanna og Paulina kysse på toilettet. Forstår er jo et klassisk eksempel på et enderim i et digt. Kan I huske, at vi også snakkede om, at der kunne være bogstavrim? For eksempel Bennys bukser brændte. Det er et Halfdan Rasmussen digt, og et rigtig godt eksempel på, hvordan man kan bruge et bogstavrim i digte. Onsdag den 17.02.2010. Kære dagbog, jeg har fået øjnene op for digte. Når jeg blunder, ro i mit indre, sus, brus og varme, en stemme i mit øre, tiggende og bedende. Indimellem giver jeg efter og nyder smilet, der opstår. Indimellem gør jeg ikke og mærker skylden, jeg får. Kan jeg egentlig ændre alt? Før jeg startede på VUC, der sagde digte mig ingenting overhovedet. Men efter et par timer i dansk, hvor vi har haft om digte og læst en masse digte, er jeg blevet inspireret, og derfor har jeg skrevet en del selv. Onsdag den 19.05.2010. I dag var det sidste almindelige skoledag inden sommerferien. Jeg skal kun op i psykologi. Det bliver skønt med 3 måneders sommerferie, men jeg kan da umuligt undvære dem fra min klasse. Vi har aftalt, at vi skal Grille, shoppe, i biffen, på stranden, se film, i teater, hygge, middag, læse, feste, grine, pjatte, bage svømme. og måske en lille bitte ridetur. Fuck, hvor jeg elsker VUC.